Når jeg kører herfra, så er jeg simpelthen glad. Jeg er helt høj af lykke, eller hvis man kan bruge det ord. Vi er de her 16 herrer, ikke, som synger sammen, ikke? Og vi mødes troligt hver eneste mandag, stort set alle sammen, og synger af hjertens lyst. Det giver enormt glæde. Altså, du bruger dit luft hele tiden til at synge, ikke? Og det, for det første så er det også sundt at komme væk hjemmefra. Vi er her nu på i Simon Peter Kirken, ikke? Og jeg bor ved Bellerhøj, så jeg skal ud og køre en tur og komme væk hjemmefra. Og så møder man en hel masse venner, ikke? Og det er rart at komme ud og møde dem. Vi kom i aften til de stille smøje, det er simpelthen at møde op og så komme ud og synge, komme ud og motionere, komme ud og få noget luft under vingerne, for at sige det sådan, ikke? Lad sig forvandle så og så, lad sig